præsentere en dreng, der har en slange med, og videoen hedder Slanger. Og hvis I går ind på YouTube-siden, så kommer der sådan et billede frem af en dreng med en slange. Værsgo! Der er ingenting. Og så vil jeg gerne bede ham om at komme lidt tæt på. Hej. Hej. Kan du se kameraet, Pytte? Du kommer på YouTube. Ja, så. Se. Pytte, kan du kravle ind i lommen? Se, det kan være i min lomme. Den er så lille, nuttet og bøvseagtig. Se, Pytte. Pytte er skør. Den er skør. Tosset. Se, nogle gange, så gør jeg sådan her. Det er en meget smart teknik. Prøv at lade den kravle på jorden. På den der madras. Man lægger den ind på maven, og så kravler den. Ui. Hey. Hvis I kigger, så prøv at se her. Her er Pytte. Kan du komme ud? Så prøv at lade ham kravle på madrassen. Det gør han også. Jamen lidt falder han ned på madrassen. Nu falder han. Kan du så komme ud? Ned med sig. Ej, der faldt du vist. Nej, Pytte, det skal du sagt med igen. Se. Se her, Pytte. Kan du så være en fræk slange og kravle op i mit bukseben igen og igen og igen? Som den faktisk godt kan lide. Se, hvis I kigger, så kommer Pytte snart ud. Se, nu kommer han ikke. Kan du så komme ud, Pytte? Pytte. Kan du ikke komme ud? Se, der er den. Her kom Pytte. Så det vil altså sige, at den har været op for der, hvor man plejer at trække bukserne ned, så er den kravlet igennem hele buksebenet under bukserne. Ja. Må vi så få et billede af ham komme tæt herpå? Han er så fin. Bup. Han er bare en klump. Lige nu sover den nærmest. Nu skal vi prøve noget meget sjovt.